første person, vi møder på himlens dør, det er Jesus. Og når vi lever i den tid, hvor vi måske ikke har en verdenstid tilbage igen, så er det meget vigtigt, at vi ikke sætter fokus på det, vi ikke har. Men vi sætter fokus på det, vi har. Kærlighed. Venlighed. Vi skal ikke sidde i vores alder og vente på, at folk skal betjene os. Vi skal give det, vi har. Vi skal stadigvæk opmuntre. Vi skal stadigvæk bevare vores hjerte. Vi skal stadigvæk være forelsket i Jesus. Vi skal stadigvæk bevare den positive tankegang. Vi giver det, vi har. Og det, vi har, når vi ikke har så meget, kan have langt større værdi, end dengang vi måske havde meget og holdt lidt igen. Ingen hun havde det der sind. Og da hun kom til himlen, der var der en kæmpe skat. Så noget vi skal tænke på, det er, du må aldrig tænke, du ikke har. Du må begynde at give det, du har. Og Gud vil lade det forøge. Således, når du kommer ind på den anden side, så siger Jesus, du har en skat